Goddag. I dag så skal vi spise et stykke rugbrød på under 1 minut. Lille M. På Skype har jeg så en af mine venner, der hedder Nikolaj. Og han har så tiden, fordi at jeg er så dum at smide min telefon væk. Så det er ikke så godt. Men I kan ikke høre ham, fordi at min computer den spasser ud. Så hvis jeg tager headsetet ud, så af en eller anden mærkelig grund, så kan jeg ikke høre folk over Skype. Men ja. Så Nikolaj, er du klar med tiden? Han siger ja. Det er super. Så du starter bare. 3, 2, 1. Mhm. Og er ret godt 40 sekunder. Nå, og 40 sekunder tilbage. Okay, ja, super. Jeg har det nu, okay. For satan, jeg har kun taget en bid af den. Fuck. Fuck. Ja. 4, 3, 2, 1. Ja, okay. Som I kan se, så er jeg langt fra færdig. Det er... Ja. Så det er super. Det er noget for at se, om jeg spilder sådan her. Men tallerken, du ved. Så ja, det var så den video. Håber I nød den. Lille tak af. Ses.